Så kan I lige vurdere herfrem, og så kan I bare lige sige, hvad det handler om. Men Shakespeare, han er ikke nem. Og det her, det er en lille udgave, vi har fået sammen. Virkelig. Prøv at give os en svær. Altså, jeg sad faktisk lige og bladrede nogle ting igennem, jeg havde. Det første år, jeg var hernede, der har jeg haft lidt med en, der var endnu værre også. Og den måde, hvor det svært, så jeg synes, at det var faktisk men det var fordi, den var så meget. Altså, det her, hvis man tænker sig godt om, så i dem her, de er så reelle, hvis man kan sige det sådan. Så ligger der sådan noget meget dybere bag. Dem her, de er egentlig sådan okay lige til. Altså, hvis man sådan nogenlunde skal få det oversat, så er det ikke sådan, fordi det er på, hvad kan man sige, tingene på et dybere crazy plan. Men han har noget, hvor det er, at når han skriver, I kender måske kun jeg fra dansk, at når der er en, der skriver et eller andet ord, så mener han noget andet. Så er det et dæknavn for noget andet. Og det kan han godt finde på. For eksempel, det er noget, den hedder nemlig Will. Så bruger han ordet Will, navnet Will, og det betyder både ham selv, og det betyder hans seksuelle frustrationer, og det betyder penge, og det betyder alle mulige ting. Sådan fuldstændig en masse undertoner i, altså, han kan blive meget mere